dag går jeg fra baby og helt op til en oldgammel bedstefar. Og den måde, jeg bliver ældre på, er at klare lette og svære opgaver. Men hver gang jeg bliver ældre, lærer jeg også nye tricks, som kun folk i en bestemt alder kan finde ud af. Det er mig, der er den her baby. Og jeg kan gå min første skridt ud her, og så skal vi simpelthen se, hvor lang tid der går, før vi kan blive gamle. Det er mit værelse, jeg er 1 år, og hvis vi åbner døren og går ud, så har vi vores første opgave, som hedder få et æble. Og jeg tænker, hej, er det moren eller faren? Du kan være lidt af begge dele. Det er også fint nok. Jeg skal bruge et æble. Det er min første opgave. Er der æble her? Nope. Jeg kan få brød og weed og uld og sådan noget. Jeg skal bare bruge et æble. Og hvis man glemmer, hvad er det, man kan som baby, så kan man 3 ting. Du kan fart, altså du kan bruge det. Du kan flyve, og så kan du få en gummian. Det er de 3 ting, jeg kan som baby. Oh, halløj. Du har ikke tilvældig dit æble herovre. Okay, men så går jeg uden for døren. Der er ikke nogen af jer, der har et æble. Så går jeres 1-årige baby ud nu. Det er på jeg eget ansvar. I kunne bare have givet mig et æble, men nej. Vi bor i et fint hus her. Så ved jeg ikke, hvad I vil have mig til at gøre. Der er biler, der er cykler. Skal jeg så bryde ind i andres hus for at stjæle æble? Skal jeg hugge træer? Altså, jeg er klar over, at jeg kan jo ikke engang gøre noget. Nej, men det er bare i orden. Så går jeg hen og hugger træ. Åh nej, det regner. Det regner og tordner. Lille mig dog. Åh, den tordner lige der. Okay, jeg bliver herinde. Okay, men nu har jeg fjernet de her blade her. Så burde der droppe et æble sådan snart, hvis vi lige kan holde de her væk. Prøv at se, hvad der foregår. Altså, jeg står som baby og står der mere. Jeg har en iron hjelm. Kan jeg tage på? Jeg har brød. Oh, der er phantoms også. Der er alt i den her verden. Alt er mod mig. Jeg har 2 liv. Nej. Jeg har 2 liv. Okay, vi skal gøre et eller andet. Jeg skal ikke dø som baby. Måske var det fordi, det er dumt at gå ud, når man er 1 år. Vi kan se over til højre, der står year og så 1. Så vi er lige nu 1 år gammel. Nu er jeg bare gået ind hos nogle andre, der bor et sted. Nu er den her baby også blevet kriminel og bryder ind. Men der føler jeg igen, at det på ingen måde er min skyld. Jeg er jo bare blot en baby. Det er blevet dag igen, heldigvis. Og jeg har såret det hele væk. Lige strop et æble. Er der et æble her? Der er ikke noget æble. Oh. Let's go, en creeper eksploderede træet, og så fik jeg et æble. Okay, first meal, jeg har dræbt 48 zombier og overlevet en storm i mellemtiden, men det her er min første måltid. Er jeg blevet større? Nej. Har jeg fået mere mave, eller hvad? Jeg kan ikke helt se, hvad der er forskel. Min næste opgave er altså at få orange uld, og jeg tror, jo flere opgaver vi klarer, jo hurtigere gror vi. Så hvis vi vil meget gerne blive voksne, jeg ved ikke, om vi gerne vil blive gamle, men jeg tror, vi får andre angreb, når vi, bliver større. Men lad os lige prøve fart. Yup. Nå, jeg kan poison monster rundt om mig. Kan jeg poison den der? Okay, det er kun... Hvad er det, der foregår? Okay, ja, det er mærkeligt. Men jeg kan simpelthen poison folk. Så kan jeg flyve. Er det min hårtot, der flyver? Okay, det er lidt sejt. Jeg vil gerne ned igen. Hvordan er det, jeg kommer ned? Hvis jeg gør sådan her. Hvis jeg slipper den, og så glider jeg ned. Okay, godt nok. Det er roligt ned. Åh! Nej, ikke, nej! Ja, jeg har muligvis tortureret den her baby godt og grundigt. Okay, vi skal helst ikke holde den der for meget i hånden, fordi så flyver vi op og dør. Men til sidst har vi en rubber duck. Okay, der er også noget med monster. Okay, så der skulle måske have brugt den, da der var en masse monster rundt om mig. Vi har fundet blomster. Lad os lige prutte på blomsterne, inden vi lige tager dem. Fordi det vi så kan nu, det er, at vi kan lave dem om til red dye. Vi har dem her, og så kan vi lave orange dye. Og så tror jeg faktisk, ja tak, orange uld. Sådan der, prøv lige at se. Nu er vi bløde. Et lille barn står der. Vi er 3 år gamle nu, og det betyder, at vi har altså fået en trehjulet cykel, en legetøjstelefon og en ballon. Hvad så, var? Så er den der. Så er vi der, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad der er godt ved den her. Den er lidt langsommere, end jeg selv er. Kan den noget? Jeg kan køre igennem træerne. Okay. Altså, vi forstår slet ikke, hvad den her kan egentlig, nu hvor jeg tænker over det. Jeg kan bare køre rundt på den her. Okay, men den gider vi ikke have. Den er ligegyldig. Så har vi en legetøjstelefon. Åh nej, jeg kan få min mor herhen. Okay, men det er også noget med monster at gøre. Det bliver spændende. Og til sidst en ballon. Kan jeg flyve med den? Vent. Kan den skade ting? Kan jeg skade folk med min ballon? Der er en ko her, ikke? Lad os prøve. Bonk. Vi går lige tættere på. Come on. Nope. Okay, ja. Den kan ingenting. Men det, der står, vi skal, det er, at vi skal få en bog. Og der har jeg da set en bogreol ind hos nogle random folk. Så lad os da bare stjæle dem. Okay, min første bog. Perfekt. Nu skal jeg tæmme en ulv. Jeg har 5 bones. Jeg føler, jeg har fået en meget god start med alle de ting, jeg har stjålet mig til. Nu ved jeg her, laver vi også lige lidt af det hele. Okay, vi skal bare bruge en ulv, og vi har 5 bones. Jeg håber, det er nok. Der er en ulv. 5 bones, come on. Bonk. Okay, det var på den første. New friend, hvad så? Du skal hedde Skylbot. Du hedder nu Skylbot. Jeg er ked af det. Det er måske et lidt nedernavn for dig, men jeg kan godt lide det. For jeg kan give dig det navn, jeg vil, for jeg er et little kid. Men det betyder altså, at vi nu er 5 år gamle. Jeg tror, vi stiger et år, hver gang vi klarer en opgave. Og vores næste er simpelthen, at vi skal have... vi skulle have 12 stykker sand, men jeg havde åbenbart lidt i forvejen. Bum, sådan der. Okay, nu kommer vi næste level. Eller næste år. Og så nu skal vi have 3 sticks. Ikke fordi det er de vildeste ting. Sådan der. Nu skal vi have et wooden sword. Okay, jeg gror bare i alder. Altså, vi skal se, når det er, vi kommer op til noget nyt.
Bum, Oak Logs, jeg er på den. Jeg er allerede 8 år gammel, jeg føler, det er gået rimelig hurtigt. Og sådan der, nu skal vi have en wooden axe. Jeg føler, jeg er lidt foran det her sted. Men det er også fint nok, jeg kunne nærmest gå før, eller jeg kunne dræbe zombier før jeg kunne gå. Nu er vi 10 år, og vi skal tæt på Y40. Okay, så det du siger til mig er, at jeg skal under jorden. Vi er lige nu på Y62, så jeg skal 20 blocks under jorden. Det er en mærkelig opgave, fordi den siger til mig, at jeg skal tæt på Y40. Jeg skal ikke være der, jeg skal bare tæt på. Nu er vi på Y46. Er det tæt på? Okay, Y42, ikke? Y41. Nu føler jeg, at vi er tæt på Y40. Men okay. Bonk. Sådan der. Okay, nu skal jeg få rotten flesh. Nej. Det havde jeg jo ellers fået, men jeg tror, jeg smed det. Men det er ved at blive natten. Jeg ser zombier derovre. Nu er vi 11 år nu, ikke? Vi er stadig en little kid. Og vi kan stadig godt lide at cykle på trehjulede cykler. Det føler jeg ikke, man gør som 11-årig. Nu siger det bare. Altså, der kan man da godt cykle normalt. Kan den her overhovedet noget? Altså, føler jeg slet ikke, den kan. Jeg kan blive dræbt. Jeg kan blive rigtig dræbt. Okay, det er virkelig dårligt. Men rotten flesh, sådan der. Leather chestplate skal jeg få, står der. Vi har fået en masse ting. Vi klarede faktisk 3 opgaver på samme tid. The Dark Truth, Rare Earth og Toolsmith. Måske er det, fordi vi har fået noget. Vi har både fået Iron Pickaxe og alt muligt. Så nu er vi faktisk nu er vi 14 år gamle. Og vi er blevet til en teenager. Okay, nu har vi fået en normal cykel. Hallo? Den er der. Bum. Cyklen hurtig. Er vi hurtige her? Ja. Er det hurtigere end bare at løbe? Vi kan lige prøve at gå af. Nej, det er stadig hurtigt at bare løbe. Det kan jeg lige mærke. Bonk, men jeg tror ikke, den kan noget ud over det her. Jeg kan heller ikke hoppe. Okay, men så har vi Summon Friends. Ja, jeg har venner. Let's go, vi er 4 venner nu. Okay, men så vil jeg gerne have, at vi alle 4. Jeg så en zombie herover af. Venner. Vennerne forsvandt. Ej, venner. Okay, det var hurtigt de smuttede. Okay, men jeg tror, der er noget her. Der er en zombie lige. Nej, det er despawnet, eller hvad? Jeg kan ikke lige se den. Okay, nu siger jeg bare noget. Skal jeg tage det her personligt, at alt forsvinder rundt om mig? Se, der er en zombie her, ikke? Kom så, venner. Bonk, assemble. Så dræb dem. Dræb dem. Okay, mine venner er åbenbart nogle voldelige venner. Pas på, der er en creeper. Guys, der er en creeper. Okay, er der ikke nogen af jer, der tager creeperen? I tager kun de lette monstre, eller hvad? Okay, men de klarer den da i hvert fald meget godt. Hallo? Okay. Ja, det gik ikke så godt. Kom så, venner. I har den. Nej, det havde de så ikke. Okay, mine venner døde så. Jeg har nogle meget svage venner. Min hund er endda bedre end mine venner. Okay, det er også fint nok. Og I forsvinder også bare. Altså, det synes jeg faktisk overhovedet ikke er sødt. Men til sidst har vi også en toyboard. Vi har en legetøjsbold. Okay, jeg har dræbt min egen ulv. Kast med den, og så eksploderer den. Okay, det siger jeg bare noget. Det er jo ikke et legetøjsbold, det her. Det er jo en meget voksen bold. Det må man da ikke give til børn, det her. Okay, så lad os lige se. Toyboard. Boink. Boink. Kan jeg spamme den? Okay, ja. Vi kan mine med den her. Kan vi ikke? Jeg tror godt, vi kan mine lidt. Vi får nogle blocks af det. Eller så kan vi bare åbne op, så vi kan hurtigere kan få de her iron ting. Men vi skal også passe lidt på, fordi snart så bliver vi jo ældre end teenager, og så mister vi de her gode ting. Og med gode ting mener jeg egentlig bare den her bold. Det er nok den eneste gode. Boink. Ja, jeg er ked af det. Jeg skulle bare lige prøve den. Men jeg tænker nu, vi kan lige gå ind i alle husene, ikke? Og så kan vi lige. Jeg ved godt, man ikke må stjæle, men jeg tænker lige, vi stjæler alt maden, de har. Og hvis de har. Hvis de har noget andet godt, for eksempel læder, vi skal jo lave en læder chestplate, så kan de også stjæle det, men jeg tror ikke, de har noget. Never mind. De har en masse godt. Jeg tror snart, vi er ved at have fundet det hele, og jeg må også være ærlig at sige, jeg har det lidt dårligt. For eksempel kommer man ind her. Boink, så ligger der bare en og sover. Altså, jeg føler meget, jeg bryder ind hos folk og stjæler, hvilket jeg jo også lidt gør, så det er måske rigtigt nok. Men prøv at se her, vi har 46 mad, vi har næsten fuld iron gear, vi mangler kun en chestplate, men til gengæld har vi 21 jern, så vi kan være en meget stacked teenager. Bum, sådan der. Så er det blevet næste dag, jeg har sovet i de andre seng og stjålet alt, hvad jeg kunne. Som en rigtig god 14-årig selvfølgelig ville. Nu skal jeg bare ud og finde køer og heste, så jeg kan lave en leather chestplate. Kommer jeg til at have leather chestplaten på? Nope, for jeg har fuld iron gear, men den skal vi lave åbenbart. Endelig køer. Kom her, lad mig bruge min økse, som jeg åbenbart også har lært at bruge som teenager. Jeg er hurtigt fremme i skoene. Der er simpelthen ikke noget læder. Okay, den kan godt droppe læder. Vi har 8 læder. Come on. Læder chestplate. Vi er blevet 15 år gamle. Nu skal vi lave et iron sværd. Skal vi lige se, hvor mange vi kan klare nu i træk, fordi vi har jo en masse ressourcer. Sådan der, iron sværd, raw gold. Ja, den bliver lidt sværere. Jeg har normalt gold ingot. Er det ikke bedre? Jeg har et golden apple. Men nej. Men jeg har lidt en idé. Hvis jeg nu prøver at bruge de her toy balls, så kan jeg jo grave mig hele vejen ned. Jeg skal bare heller ikke dø. Så kan jeg bare grave mig hele vejen ned til bunden, indtil vi finder noget raw gold. Prøv at se det der. Kæmpe cave åbner sig lige. Der er noget squid, der dør dernede. Det er godt at se. Okay, vi skal lige se. Er der noget raw gold? Nu skal vi passe på, vi vil helst ikke dø. Der er noget der, men det hænger på noget klippe. Hvis jeg nu bare lige dropper vandet stille og roligt ned her. Der er en der. Hvor meget var det? En raw gold. Sådan der. En guldblok. Men vi har 3, 4. Vi skal bare bruge 9 guld. Vi er 17 år gamle. Jeg tror først, vi bliver noget andet, når vi så bliver 20. Fordi så går vi væk fra at være teenager. Sådan der. Guldet er lavet.
Gold Block. Ja tak. Åh, sådan der. Nu er vi 20 år. Når vi steg 3. Vi steg fra I'm Rich, Green Thumb og Food. Okay, vi fik simpelthen 3 ting. Og nu skal vi head to the town hall. Og vi skal tilbage til byens borgmesters, eller hvad hedder, rådhusplads. Eller bare til rådhuset. Problemet er, jeg har jo hævet i hele byen. Jeg har stjålet fra alle folk. Måske har jeg dræbt en villager eller to. Det kan godt ske. Skal jeg over have en straf? Er det derfor, jeg skal tilbage? Jeg kan mærke, at jeg er lidt bange, fordi det kunne det sagtens være. Og også, det ville også være fuldt fortjent, hvis jeg skulle have en straf. For jeg har det godt nok ikke behandlet den der by pænt. Okay, vi skal bare sådan noget 600-700 blocks den vej. Men jeg har fået 3 nye ting. Jeg har fået en motorcykel. Ja, bot. Og, wow, den er hurtig. Ja tak, så kommer vi mega hurtigt frem. Okay, så går man lige fra teenager, man har en lille cykel. Og så går man bare til motorcykel. Måske skulle man have startet, eller måske var knallert sådan en god middelvej. Men nej, vi går direkte til motorcykel. Okay, men så har vi også fået noget andet. Som en dog. Wow. Okay, kan den... Okay, jeg kan simpelthen bare... Hvis jeg gør sådan her... Så går den bare amok! Okay, jeg kan simpelthen spawne så mange ulve, jeg vil! Okay, det her, det kan jeg godt lide. Men der er ikke rigtig nogen af dem, der er mine venner endnu. Helst ikke gør det. Sådan der. De er ikke mine venner, men jeg har fået en masse kødben. Hvis vi kan tage kødben op. Og hvem er sur? Er I sur på mig? I er ikke sur på mig, vel? Hvad har jeg gjort? Jeg kan ikke give dem sådan der. Du kan godt. Okay, godt. Jeg kan gøre dem til mine venner nu. Ha! Okay, godt nok. Ja, I var lige pludselig, i et sekund var I lige meget sure på mig, men ved du hvad? Vi skal simpelthen videre, town hallen er derovre. Og så har vi altså også fået noget andet, en phone. Åh, billede. Hvad kan den? Vil du have, skal vi have et billede af jer? Bonk! Ja, okay, den kan ikke rigtig noget specielt. Den kan simpelthen bare tage billeder. Det er også meget fedt, jeg kan ikke lægge dem ud nogen steder, jeg kan ikke gøre noget med dem. Okay, men vi skal have til town hall. Der er nogle koordinater. Det må være her omkring. Er det her, den her bygning? Vi kan ikke komme over her. Jo, det kan vi. Let's go. Oh, hi creeper. Det er en af de her bygninger. Jeg tror, det var den her, jeg blev født i. Men det er ikke town hall. Det må altså være den her. Det er jeg ret sikker på. Det her er town hall. Den ligner meget alle de andre. Men hvis jeg går ind her. Nej. Nå, never mind. Det er mig, der ikke kan regne. Er det her town hall? Det her må være town hall, ikke? Ja, okay. Det er town hall. Town player. Så er vi 21 år gammel. Og nu skal vi have 64 oak planks. Som alle gode 21 år, så tager vi lige et billede af træet. Inden vi... der er ikke nogen monster tæt på. Men kan min telefon... Kan de skræmme monstre væk, eller hvad? Kan jeg bruge min telefon som et våben? Nå, men jeg skal bruge 64 oak planks. Jeg har 62. Sådan der. 16 grass blocks. Nej. Er det dirt, de mener? Det er det vel ikke. Jeg har 62. Hvordan får jeg grass blocks? Nej. Men hvordan får jeg grass blocks? Det er jo noget med... Så skal jeg bruge silk touch. Det føler jeg er et meget større projekt. Hvis jeg nu gør sådan her. Og tager shears. Dyt. Hvem er det der? Nå, det er mig, hej. Så hvis jeg nu tager dem her. Er det dem, de mener? Short grass. Det hedder ikke grass blocks. Nej, fordi nu har jeg 18, og det var ikke rigtigt det. Jamen, så er der jo ikke andet for, end at jeg bare må gå ned her, og så finde for eksempel diamonds lige der. Og så må vi bare få et enchantment table og enchant noget med silk touch. Det eneste, vi mangler nu, det er bøger. Og dem kan jeg jo heldigvis bare stjæle. Det ved jeg, hvordan man gør, og jeg ved, hvor de er henne. Så nu burde vi kunne lave et enchantment table. Og så er det bare håb på, at en af dem her på et tidspunkt bliver silk touch. Sådan der. Prøv lige at se, hvad der er sket. Jeg har lavet et lille setup her, og jeg har lavet min kiste med alle mine ting i. Jeg har fået enchantet 2 ting, og prøv lige at se, hvad den nummer 3 er. Bum. Det er simpelthen silk touch. Som den her. Vi skal dog komme i level 14 først, før vi kan bruge den. Og sådan der, vi er kommet i level 14. Altså jeg må bare sige, det er godt nok en lang grind, bare for at få silk touch på sin pickaxe. Og det er ikke engang fordi, det er det bedste enchant. Altså, der er der mange andre ting, jeg hellere vil have. Men 16 grass blocks skal vi bruge. Man må gøre, hvad det kræver for at blive en større person. Men 16 grass blocks. Jeg har 16 grass blocks. Nej, fortæl mig ikke, at de har sagt forkert. Hvad skulle jeg have i stedet for? Jeg har 16 grass blocks. Nej. Nej, det er mig, der ikke kan læse. Det er mig, der har lavet fejlen. Der står glassblok. Hvorfor har jeg lavet den fejl? Okay, det er måske... Jeg troede, jeg kunne bruge undskyldning, at jeg stadig er et barn, men jeg er vildt 23 år inde i spillet. Jeg er også 23 år i virkeligheden. Og ingen af os kan finde ud af at læse. Hvor mange af jer havde regnet den ud? Prøv at skrive det i kommentarerne. Hvor mange af jer råbte ind i skærmen over, jeg er i gang med at samle op til glassblok. Og så var det glassblok. Ja, det var muligvis noget af det pinligste, jeg nogensinde har gjort. Men det betyder da bare, at vi har fået en silk touch pickaxe, ikke? Det kan være, at vi på et andet tidspunkt skal bruge den til noget godt. Og så var det slet ikke spild, håber jeg. Så er alt glas og færdig. Ja tak. Acquire a white bed. Se, sådan noget der, ikke? Det kan vi lide. Er der nogen, der har en hvid seng? Jeg kommer ikke til at lave den selv, ikke? Jeg skal stjæle en hvid. Den er gul. Den er blå. Den er mørkeblå. Ah, men er der ikke nogen, der har en hvid seng? Nå, jeg har 10 hvid uld. Okay, det kunne være, at jeg lige skulle kigge indenfor. Eller i min egen kiste, før jeg begynder at stjæle andres. Men vil du hvad? Sådan der. 8 spider eyes.
Jeg har kastet så mange spider eyes rundt omkring. Ja, og de er selvfølgelig despawnet rigtig meget nu. Der ligger kun en rotten flesh der, så vi må bare vente til det bliver nat. Vi har nu 7 spider eyes, og den her droppede selvfølgelig ikke nogen. Men så er der en herover. Kom så spider. Skal du droppe et spider eye? Det gjorde den. Sådan der. Obtain one egg. Okay, vi skal nu have et æg, og vi er stadig unge voksne, tror jeg. Vi er i hvert fald 26 år. Der er en kylling, ikke? Og der er en kylling. Så er det bare poop. Så er det bare nu. Bare læg det æg, ikke? Jeg ved ikke, hvor lang tid der går, før de lægger det. Men jeg kommer til at stirre på dig. Jeg stirrer på dig, indtil du lægger det. Du kan lige så godt få det overstået. Så kan I komme sammen her. Bonk. Bonk. Sådan. Så kan I lave en tredje en, som måske også kan lægge et æg. Okay, så lægger vi dem ned her. Så er det nede i hullet med jer, ikke? Ja tak, så er I dernede. Og mens vi venter, så har jeg faktisk en anden plan. For det man nemlig kan gøre, det er, hvis vi går op til vores starterhus, nemlig herinde. Så er der en bog, hvor vi kan se alt, hvad vi skal, altså, hvad vi skal have for at blive så gammel som muligt. Og vi er lige nu 26 år, så vi skal have 8, nej, den vi er 27, vi skal have et æg. Men så skal vi have 8 wheat, en diamond chestplate, og så videre. Så vi kan seriøst få alle de her ting, før vi nåede dertil ved bare at kigge i den her bog. Okay, men de næste 1, 2, 3, 4, 5, 6 ting er diamond. Få fuld diamond gear. Okay, det er selvfølgelig lidt dyrt, men det kan vi godt. Åh, der blev lagt 2 æg. Bonk. Ja, tak. De er blevet klaret, og nu skal vi have 8 wheat. Giv mig lige et par sekunder, for så er vi nemlig herover. Og så er der 8 wheat her. Ja tak, og nu er det simpelthen diamonds. Nu er det en masse diamonds, vi skal have. Efter lang tid har vi nu fået 39 diamonds. Yup, det tog lang tid, men det betyder altså også, at vi kan altså lave en diamond chestplate af det næste. Sådan der. Lad os se. Åh, vi er blevet dolt. Jeg er blevet en voksen nu. Let's go, vi har fået en helikopter, en kaffekop og penge. Ja, ikke? Det er sådan, det er at være voksen. Og så skal vi også lige lave diamond leggings. Yup. Diamond boots. Vi skal bare lave fuld diamond gear. Og hvad den sidste? Diamond hjelm. Ud med alt det jerngear, ikke? Pum. På med det her. Og hvad så? Diamond sword. Okay, den går altså fuldstændig amok nu med diamond tingene. 8 bones. Så er vi tilbage. 64 har jeg der, ikke? Sådan der. 4 obsidian. Ja, dem har jeg selvfølgelig brugt på enchantment table. Men vi kan vel tage vores helikopter ud til noget. Lad os lige prøve at se her. Ja tak. Så er det ud at finde en lava. Okay, den laver nogle sving nogle gange. Det er da ret cool det her. Så er det ud at finde en lavapøl. Og er det noget lavapøl jeg spotter derovre? Jeg er lidt bange for at jeg ikke ved hvordan man kommer ned af. Altså jeg er bare lidt i luften her. Prøv at kigge ned. Hvis jeg trykker shift så falder jeg. Men jeg gør det over noget vand. Så er det obsidian. Sådan der. Få en enchantment table. Okay, giv mig 2 sekunder, det har jeg da meget. Så er vi herovre igen, og så er der en enchantment table, så det var faktisk ikke for... Kan du lige gå? Du står lidt i vejen. Det var ikke for ingenting, vi fik det her enchantment table. For... Okay, den er lidt stadig i vejen, kan vi godt mine den? Det kan vi. Bum. Få en enchanted bow. Bum. Åh, det lader. Ikke super meget bum. Vildt nok, vi allerede er 38 år, og vi har fået en helikopter. Vi skal også lige prøve at se, hvad den her kaffeting gør. Og penge. Der er en ko. Der er en ko, vi sætter ind på koen. Vi har en kaffekop, skal vi prøve at bruge den? Energy boost! Men hvad har jeg fået? Speed, haste, jump boost, alt muligt. Oink! Ja tak! Okay, det er næsten, det er faktisk ret godt det her. Så får vi bare, og vi har dem nu en uendelig tid, fordi vi kan blive ved med at bruge den her kaffekop. Okay, lad os prøve pengene. Oh! Wow! Okay, meget ligesom, bing, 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 bing. Okay, den er faktisk bedre end den der toyball. Jeg kan virkelig dræbe ting med den. Men lad os da lige skaffe 8 læder her. Der er en ko her, og boink! Level 39, eller 39 år gammel, vi skal bruge en bue nu. Og vi har faktisk 2 string. Jamen, halløjsa. Obsidian, alt muligt godt. Vi tager bare det hele. Vi ved ikke, hvornår vi lige pludselig skal bruge et eller andet til nogle nye achievements. Hvad er det der? Halløj. Smooth stone. Okay, så det er bare det er åbenbart med, der er textures på. Bare et string. Et eneste string. Ja, tak. Og så er det bare en bue. Boink. 64 arrows. Jeg har en. Jeg har lidt en plan. Hvis jeg laver en fletching table her, ikke? Og sætter den der. Marker, nu sover jeg lige for dig, ikke? Åh nej, hvad sker der? Hvad sker der? Hvem er i gang med at dø? Okay, der er... Du skal bare ikke dø. Nej, du bliver heroppe. Hvorfor er du blevet til den der? Okay, må du være, så bliver det dig. Så bliver du en fletcher nu. Du elsker noget med pinden og noget med arrows. Come on. Ja tak, ikke? Fordi så kan vi nemlig... Der må være nogle af dem her, der kan trade om til arrows. Nej, jeg skal bare tage den. Og sætte den igen. Ja, sådan der. En emerald for 16 arrows. Og vi kan få en emerald for 32 sticks. Så hvis jeg bare lige flækker hele den her by, så burde jeg i løbet af ingen tid have råd til. Bum. Bum. Bum, ikke? Prøv at se det der. Og en stack arrows allerede. Et golden apple. Golden apples har vi herinde. Ja, tak.
8 gunpowder. Vi har allerede 2. Og mens vi venter på, at det bliver nat, kan vi lige se her. Okay, vi skal bruge det næste af Golden Carrot, Rotten Flesh, Glistering Melon, 32 emeralds, og så nogle fisk og ink sacks og obsidian. Okay, jeg tænker da godt, vi kan nå at få en masse af det her, inden det bliver helt nat. Golden Carrot har vi allerede. Rotten Flesh, der har vi halvdelen. Og hvis vi kigger her, har vi 5. Bum, det vil sige, det er alle sammen. Og den måde, vi får Glistering Melon på, er jo, jeg er ret sikker på, at jeg så en jungle ikke så langt herfra. Men inden vi kommer derhen, så har jeg også lige en masse ting her, fordi vi skal jo have nogle emeralds, så vi kan klare den. Og det gør vi jo bare ved at trade en masse med dem her. Kom så, min ven. Giv mig nogle emeralds for de her pinde. 13 stykker indtil videre. Og det, man kan gøre, det er, at vi kan drikke den her kaffe, ikke? Prøv lige at se, hvor hurtigt vi miner 3. Vi miner 3 sindssygt hurtigt nu. Jeg tror ikke, du forstår, hvor mange pinde jeg har til dig. Kom tilbage. Kom tilbage. Skal du ikke have din pinde? Og lad os se det her. Please ikke sige, at du ikke har plads til flere pinde. Og nej, han har ikke flere pinde. 22 emeralds. Vi skal bruge 32. 10 clayballs af 1 emerald. Det er jo faktisk ikke dumt. Der er da i hvert fald lidt clay her omkring, ikke? Dernede for eksempel. Altså, jeg kan virkelig mærke, at speedrunner det her nu, ikke? Vi skal blive gamle, og vi skal blive det hurtigt. Ikke noget med at være unge i for lang tid, vel? Nope, nu skal vi til at være gamle. Nu har det været fedt at være ung. Jeg har lyst til at holde i ryggen. Jeg vil gerne have min pensionsopsparing udbetalt. Kom nu, det er nat nu, jeg skal skynde mig. Bum, 34 emeralds, det er simpelthen nok. Det er allerede nat nu, så vi skal til at skynde os. Jeg kunne godt tænke mig at få klaret det hele på den her nat her. Så nu skal vi skynde os over til junglen. Jeg tror, den er den her vej. Vi har den jo der, men jeg må ærligt bare lige sige, jeg har stadig ikke lært at flyve den her. Altså, jeg føler, den synker meget mere, end den går opad. Den bevæger sig meget lige præcis på kanten. Okay, nu går den opad. Okay, det er perfekt, men nu skal vi skal faktisk ikke op nær. Vi skal ned lidt. Jeg kan se meloner derovre. Come on. Boink, ned. Yep. Farlig, en farlig landing, men sådan her. Meloner, det vil sige, vi kan lave. Vi har en gold ingot her, ikke? Så kan vi lave en glistering. Hvordan laver jeg glistering melon? Men er det en masse af? Sådan der. Okay, godt nok. En glistering melon. Okay, jeg tror, vi nåede det. Så nu får vi en masse år, når det er, vi bare lige har fået 8 gunpowder. Og prøv lige at se, hvor mange creepers der er her. Det er altså lækkert at se. Så bruger vi vores kaffeting. Får vi så ikke et eller andet... Okay, nej. Vi får så ikke noget mere skade, strength eller noget. Men vi har stadig mere speed. Boink! Ja, tak! Sådan der. Endnu en. Og der er 2 herover. Og så en her. Og så skal vi bare bruge en mere. Og så tror jeg, vi får sådan noget 4-5 år med det samme, når det er, vi dræber. Prøv at se sådan her. Boink! Prøv lige at se det der. Vi fik 5. Og nu er vi gået fra 42 år til 47 år. Er vi blevet mere voksne? Nope, vi er stadig lige så voksne. Men så skal vi bruge 8 fisk. 8 cod. Men bagefter de her 8 cod, så skal jeg altså bruge 8 ink sacks. Og det vil sige, at jeg kan lige så godt gå rundt og farme blæksprutter lige nu. Vi har allerede 5 styks. Og måske skal vi muligvis ud i noget større vand, for jeg ser altså ikke nogen fisk. Åh, vent, er det fordi, de ikke er i Bedrock-versionen? Vi spiller jo Bedrock lige nu. Skal man så fiske efter cod, eller hvad? Nej, der er nogen der. Kom så her, små fisk. Er det her cod, eller det her? Det er raw salmon. Åh nej, det er de forkerte fisk. Men vi kan da i hvert fald lige få nok af de her blæksprutte ting, ikke? Bum, nu har vi 10. Vi skal kun bruge 8, så dem har vi. Men jeg har fundet det her koralrev. Og vi har delfiner her, det er meget fedt. Der er nogle andre slags fisk. Er det som om de der cods bare ikke er der? Hvad hvis jeg dræber dem her? Så får man sådan noget rainbow, eller hvad hedder de der? Clownfish. Hvor min cod? Hvad er det, torsk, eller hvad det hedder? Skal jeg seriøst fiske dem op? Altså, det mener du ikke vel? Jeg skal seriøst til at fiske ting, men jeg har nok til en fiskestang. Så hvis jeg bare gør sådan her. Bum. Så skal der fiskes. Så er det nu. Så bider I bare på. Der er jo 300 fisk rundt om mig. Ja, ja, ja. Men fik vi den? Den er her. Præcis. Raw cod. Ej, det er altså bare godt. Der er så mange andre fisk i vandet, og så er det simpelthen, så kan man kun få cod ved at fiske dem. Ja tak. Vi har nu fået både den med ink sacks og den med 8 cod, og nu er det 8 obsidian. Okay, der er en lava pøl her, og jeg tænker faktisk, at grunden til, at de gerne vil have, at vi skal have 8 obsidian, det er fordi, nu vil den nok gerne have mig til nether. Og vi har allerede 7 obsidian, så... 8, og se, nu skal vi have en nether rack. Så det betyder jo nok, at vi skal til at komme i nether. Problemet er, jeg har flint, men jeg har ikke noget jern. Men det har den her village her, ikke? Tror jeg kunne dræbe den her iron golem 1-1 uden at gøre noget. Uden at få, hvad hedder det der, uden at stå op på noget. Altså, det virker dumt, men indtil videre går det meget godt. Jeg spammer. Vi dræbte den faktisk, men... Boink, jeg har selvfølgelig også fuld diamond gear, det glemmer jeg lidt. Men vi har fået en flint steel nu. Vi er også 50 år gamle nu, men lad os da bare gå ind her og få et netherrack, og vi må snart skifte sådan form, eller hvad man siger. Okay, fedt nok at komme til et sted, hvor der er 0 netherrack. Hvor er min netherrack henne? Okay, der er noget heroppe. Come on. Boink, ja tak. 16 red nether brick. Nej, det er sådan noget med, at man skal finde et fortress og få noget nether wart og sådan noget. Men prøv lige at se her. Jeg har fundet et fortress, og det er ikke så langt væk fra der, hvor vi allerede har portalen. Prøv at se det her. Det er nemlig lige præcis nether wart, vi skal bruge. Og så tror jeg, hvis man gør sådan her og tager normale nether bricks og dem her. Nej, hvordan er det, man gør? Nå, vent, man skal smelte nether rack. Og så vidt jeg ved, kan man bruge blackstone til at lave en ovn. Halløj. Yep, det var ikke så godt. Det er ikke så godt. Ja, det jeg ville var at få lava til min spand.
Ja, Golden Apples. Okay. Hov. Kom nu, Golden Apples. Golden Apples. Uff. Okay. Jeg vil bare have lava til min spand, fordi det kan vi bruge til brændsel. Så gør vi sådan der. Og så begynder det at brænde. Og med den der kaffekop på, så kan vi faktisk instamine. Men så kan vi tage de her nether bricks og blande sammen med nether wards. Og så får vi altså en red nether brick. Dem skal vi så bare bruge 16 af. Og prøv lige se her. Vi skal også bruge dem her, fordi at den næste ting på listen er, at vi skal have 8 magma cream. Sådan der. Så har vi fået en masse. Gør sådan her. Boink! 2 nether bricks, og nu skal vi bruge 8 magma cream. Er vi kommet videre? Hvorfor er vi ikke blevet voksne endnu? Eller gamle, eller ældre? Oh! Den droppede en! Den droppede en skål! Og ved I hvorfor det er sindssygt? Fordi det skal vi bruge, efter vi har fået de her 8 magma creams. Okay, jeg troede faktisk, at jeg skulle være her i mega lang tid, men hvis vi allerede har fået den. Oh, der er nogen her. Come on, ikke fald ved i lavaen. I kan svømme i lava, men det kan jeg ikke, og jeg skal bruge jeres loot. Oh nej, den er druknet, kom tilbage. Kom op, hop. Kan du hoppe igen? Okay, jeg tror, den klarer den. Kom herhen. Ja, tak. Og sådan der. Ikke fald ned. Okay, vi har syv. Sådan der. 8. Og vi fik endda 2, fordi vi fik også den der Wither Skeleton Skull. Og nu skal vi have 8 Blaze Rods. Er vi blevet voksne? Eller er vi gamle? Nope, stadig ikke. Kan jeg jo egentlig bruge den her helikopter? Ja, det kan jeg. Nej, hvor perfekt. Jamen altså, sådan er det bare. Når jeg er i Nether, så er det bare med helikopter. Nå, jeg glemmer helt, jeg har den her penge ting. Bling. Men vi behøver den ikke rigtigt. Vi skal bare lige bruge 8 blaze rods. Kom så. Der er til gengæld 21.000 blazes. Så det er ikke så dårligt. Og også alle mulige eksplosioner. Heldigvis har vi diamond gear, ellers havde det nok været døde. Vi mangler kun én blaze rod nu. Er det den drop fra? Det er det. Boink. Sådan der. Det kan vi klare 2. Nå, for den næste var 16 nether wards. Og det har vi jo åbenbart. Det ved jeg ikke lige der. Vi har 20. Kan du smut? Og det betyder, at nu skal vi bare tilbage til oververdenen. Og jeg er ret sikker på, at vi ikke mister vores ting, når vi dør. Så hvis vi nu bare hygger herinde, så burde vi komme stille og roligt tilbage til vores spawn. Og oh, come on. Vi døde. Vi respawner. Og vi har alle vores ting. Og vi spawnede i en village. Okay, det er selvfølgelig et problem. Men hvis vi så bare dør igen, så kommer vi nu tilbage til starten. Det var her, vi startede med at være en baby. Og nu er vi en voksen. Og vent, vi har stadig den her motorcykel. Selvom vi er nået til helikopteren, fordi den står her stadig. Men nu skal vi altså lave en potion. Så vi starter med at lave en brewing stand. Vi fylder den op med vand. Boink, boink. Og vi har allerede klaret den. Vi skulle bare lave en potion. Vi skulle ikke engang brew en. Okay, men nu har vi i hvert fald en potion med vand. Så skal vi lave en splash potion. Det er bare noget gunpowder. Altså, det er jo ikke de fedeste potions, vi laver. Men, og sådan der, jeg tror, vi klarede den. Ja. Obtain a water bucket. Okay, du skal holde dig langt væk. Du skal holde dig rigtig langt væk. Du skal ikke komme og eksplodere mit hus. Jeg har bygget det, og det har taget så langt. Okay, der er bare et raid. Ja, I skal også holde jer væk. Men nu skal vi have en water bucket. Det føler jeg, at vi skulle have Wither Skeleton Skull, og nu skal vi tilbage til bucket. Okay, super. Jamen, ved du hvad? Boop. Sådan der. Ender pearl. Vent. Hvor var de henne? Raided det der. Vi har jo de her penge, ikke? Skal vi ikke bare fuldstændig flække med vores penge? Altså, vi er voksne. Vi har arbejdet hårdt for pengene. Hvad skal man bruge penge på? At dræbe pillagers. Kan ikke rigtig ramme så meget. Ved du hvad? Vi er simpelthen ikke bygget til at angribe folk. Vi skal bare være fredelige voksne. Men nu skal vi bruge en ender pearl. Og det er jo selvfølgelig lidt et problem, for det har vi ikke. Men det er nat, så må ikke vi kan finde en enderman et sted. Og jeg ser to endermans dernede. Ja, den står så og kigger på mig lige nu. Okay, jeg har fundet en ørken. Det er måske lidt bedre, og der er en enderman her, ikke? Og det er snart ved at blive dag igen. Der er den måned der, og den skal bare lige ned. Undskyld, kom her. Enderman, du kommer jo op af jorden. Hvad er det, der foregår? Hvad er det for en enderman? Det er en meget mærkelig enderman. Kom her, please drop en enderpøl. Nej! Det er lige ved at blive dag. Vi skal finde endnu en enderman. Ej, det mener du ikke. Så falder jeg ned i et hul. Okay, vi er ude igen. Månen er lige ved at gå ned. Come on, enderman. Ikke op af noget sand eller noget. Please drop en enderpøl. Jeg vil sygt gerne blive gammel. Vi er 59 år. Jeg vil gerne blive 60 år. Jeg føler, at man er 60 år, så er man gammel. Ja, tak. Optænder en IF Ender. Vi er 60 år gammel nu. Vi skal lige væk fra dem her. Vi har taget lige her kaffe på. Joink, væk. Og så har vi en af dem her. Eye of Ender. Travel to the end. Men det kan vi faktisk godt. Det kommer ikke til at tage så lang tid, fordi at jeg har fundet en portal til Nether nu. Eller giv mig lige 4 sekunder, så er det en portal. Skal jeg tælle, eller hvad? 1, 2, hallo? 3, hallo? Hvorfor gider vi ikke tage dem? Og efter 3 kommer 4. Eller vi mangler lige at gøre sådan der. Se ikke? Det var lige præcis 4. Og så skal vi bare finde det blå biome og dræbe en masse endermans. Eller finde et bastion. Og lad os egentlig bare gå ned og tage alle dem her. Jeg har skippet lidt hurtigt igennem det, fordi nu skal vi simpelthen bare lige have klaret spillet. Hvor mange enderpearls får vi her? Come on. Lad det ske. Jeg ved, I har en masse til mig. Jeg så nogle af jer droppe den. 15 stykker, ikke? Og så skal vi bare lige hurtigt dø. Lad os lige hurtigt dø. Hernede. Og nu skal vi nemlig, jeg har lyst til at blive gammel. Jeg har lyst til at blive den ældste, der er. Vi er døde.
Vi respawner her. Vi er orange af en eller anden grund. Kan du ikke bevæge mig? Hvad foregår der? Jeg tror måske spillet ikke gør så godt kan lide, at vi er så OP og udnytter det ved at dø hele tiden. Men ved du hvad? Det kan jeg lidt mærke. Det kan de ikke bestemme. Så lad os kaste en af dem her. Og så bare følge efter den. Men ikke bare på normal vis. Vi følger efter den. Boink, i vores helikopter. Så er vi ved at være der. Jeg har fløjet, og jeg har også lige kastet en. Og prøv lige at se her, hvis jeg kaster en lige her. Boink. Den går nedad. Den går lige nedad. Kommer den ned på den her side? Hvor er min? Jeg skal bede om den. Okay, men ellers så skal jeg også ikke bede om den alligevel. Men det betyder altså, at vi kan grave ned her, og så burde vi finde det. Et andet problem er dog også, at jeg har et stykke mad tilbage. Jeg ved ikke, hvordan vi skal overleve det her. Kom nu. Ja, vi er her nu. Jeg ved ikke, hvilken vej vi skal. Men jeg ved ikke, hvordan jeg klarer det hele med kun et mad. Oh, det der, det der. Okay, vi skal bare travel til the end. Vi skal ikke dræbe dragen. Det siger den ikke noget om. Vi skal bare til end. Boink! Og det kommer vi nu, ikke? Get the dragon egg. Okay, ja, vi er blevet mere voksne? Nope. Okay, nu siger jeg bare noget. I stedet for at grave op, kan jeg så ikke bare tage den her ud over? Come on. Opad. Sådan her. Og så er det bare der dræbe dragen. Måske ikke i helikopter. Åh! Væk, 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 væk. Jeg skal ikke lige dø. Okay, vi hopper ned her. Ja, tak. Vi har en tilbage. Vi har dog en bue med pil. Og det tænker jeg også, at derfor, at jeg ikke er sådan så bange for, at, om jeg skulle tabe her. For jeg tror godt, vi kan dræbe dragen. Okay, jeg mangler kun én tilbage. Come on. Kan jeg ramme den? Sådan der. Nu tror jeg ikke, der er flere tilbage. Nu kan vi gå ind til dragen. Come on, ind i midten, ind i midten, ind i midten. Hvis ikke lige bliver slunget op eller noget. Sådan der. Så kan vi simpelthen bare slå dragen nu. Og så forhåbentlig dør den lige om lidt. Skal vi bruge vores kaffe? Er det bedre? Oh, vent. Eller vores penge. Vi skal lige vente til den flyver. Kan det noget? Lad os lige prøve at se. Sådan her. Hvad hvis jeg kaster penge efter den? Tag mine penge. Og problemet er, at de falder ned igen til jorden, pengene. Og så gør det rigtig ondt. Jeg tror næsten ikke, jeg kan ramme. Oh, jo. Eller hvad? Rammer den? Jeg ved simpelthen ikke, om den gør. Og den kommer ned nu, ikke? Den kommer ned nu. Hvad hvis jeg lader være med at gå ind, men så bare står her og kaster penge på den? Prøv at se, det skader mega meget. Det er rigtig godt. Nej. Kom tilbage, tag mine penge. Og jeg skal passe på at kaste lige op, fordi så rammer den ned i jorden igen jo, og eksploderer. Okay, kom ned igen. Drage, du skal ikke tænke over, at det er penge, det her. Det er jo bare helt normalt penge. Du får 100 kroner gratis, hvis du lige kommer her. Tak. Gunk, kom nu. Oh, den er død. Get the dragon egg. Oh, vi skal have et drage egg. Okay, hvordan er det for at drage ægget? Ja, så der er de her, de kan måske lige gøre sådan her. Væk med dem der, vi skal have en torch. Gonk. Nope, den fik vi ikke. Hvis jeg nu gør sådan her. Placerer den her. Oh, hallo. Så tager vi den her. Ja. Så gør vi lige et eller andet med dragægget, hvor er du henne? Okay, så dragægget her nu. Lad os lige prøve at se. Vi skal gøre sådan her. Bonk. Torch. Og kan vi samle det op? Vi skal bruge det nu. Ingsax er lige meget. Dragon egg. Hvad så nu? Jeg er gammel. Jeg er vildt gammel. Nej, jeg går over min stok bag på ryggen. Rigtig gammelagtigt. Jeg har næsten ikke noget hår på hovedet. Jeg har hvidt skæg. Og hvad har jeg så? Time travel. Som en wheelchair. Se ikke, det er det, vi skal bruge, ikke? Bonk, så kører vi. Okay, den er hurtig. Det er en hurtig wheelchair, den her. Jeg ved ikke, om den er sådan boostet eller et eller andet. Ja, tak. Og så har vi broken bones. Knæk. Okay. Ved ikke, om jeg så godt. Skal vi lige prøve at se. Så kom. Knæk. Oh, okay. Jeg knækker godt nok hårdt mine knogler. Skal jeg knække min knæskal? Gonk. Yep, sådan der. Og så skal vi lige prøve time travel. Concussion. This will replace the item in your sick inventory slot. Okay, vent. Det er den der. Ja, den fjerner vi bare. Bonk. Så kan jeg vælge, hvad jeg vil være. Jeg vil gerne være ung. Okay, døder lige. Men det er fint nok. Så er vi tilbage her. Vent, så nu kan jeg... Vent, okay, kom tilbage igen. Jo, time travel. Der. Okay, vent, så jeg kan altid vælge, hvor jeg gerne vil hen. Jeg vil gerne være baby igen. Nej, hvor vildt. Okay, så vi lige kan simpelthen gå fra baby til voksen og til gammel nu. Jamen, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kiggede på den video. Jeg håber, I nød den. Og så ses vi bare til næste video. Ej.